Så fik jeg. Okay. Philip, du står lidt i vejen. Halleluja. Philip, din mul er i vejen. Det kan jeg ikke se, når jeg optager. Du står. Philip, du står i vejen. Jackie, ikke for tæt på Philip. Berlin. Ja. Philip. Så dum du er. Philip, du skal... Jeg tror, det er en rigtig farlig lille herre, som knipper alle. Ja, Philip han spiser mig bare. Hvad? Udgangen. Det ved jeg ikke. Hvad skal så med? Jeg tror bare, at jeg er den københavner før. Orientering, jeg er ikke københavner. Vær ved at skubbe, lad være ved at skubbe. Vær ved at bide, Philip.
Philip, den høje vej. Ryk. Den anden vej, ryk. Den kan. Den kan. Er I dumme? Bunny. Det der. Bunny. Fille. Hallo? Klokken er 21. Du handler. Altså klokken 21:45. Det er faktisk kun 21:12. Ja, 21:12. Det er kun... Nej, faktisk 11. Lige præcis. Må jeg så godt se på anholdt den der fest der? Klokken er 21:12. Ja. Du er anholdt sigtet for vold mod en... Den står i vejen. Ja, og man kan jo bare lige se hans stik, men det ser vi ikke til nogen. Seriøst? Det var rigtig godt sen. Jeg kan ikke få det seriøst. Pas nu på TV! Jeg ved det godt, men hold da. Like it? My horse, like my egg. Philip kan godt lide te. Philip! Lille mand! Lille mand! De kan godt lide te. Philip vil altså ikke have, jeg optager dig. Skal jeg stoppe?